Altså YouTube. Det er altså her, eller Frederik. Jeg fik bare lige lyst til at optage en vlog, mens jeg går her. Jeg ved godt, det er et stykke tid siden, der kom en video op, men det har været syg og været i Egypten og sådan lidt pis. Og jeg har sådan en gammel iPhone, så jeg kan ikke rigtig få mit ansigt med. Beklager jeg meget. Jeg har iPhone 3GS. Så nu går jeg bare en tur. Jeg har ikke rigtig noget at lave. Der er ikke noget at lave på computer. Der er ikke en skid at lave. Jeg går bare sådan en tur. Sted jeg aldrig har været før. Det flyder til. Yes. Så, men grunden til, at der ikke har været så mange videoer, som sagt, det er fordi, jeg har været i Egypten. Og har været syg nu, har haft med maven og hovedpine og alt det pis der. Og så skal jeg til sommerhus med ingen internet. Så der går nok lidt tid, før der kommer flere videoer. Og det vil jeg gerne beklage lidt. Det kan jeg ikke gøre så meget ved. Må jeg snakke med Freezy, eller som også hedder Frederik, om han gider at lave noget. Men det var sådan stort set alt tilbage for i dag. Filmede en masse fortov. Få noget grønt med. Men det var alt for i dag. Ses.